På det blå planet, der danser vi lystigt i vores nordiske paradis. Her har vi udviklet skæve sociale normer, mens jorden brænder. Vi passer ikke ordentligt på hinanden og på jorden. Tavlen må vaskes ren. Vi må genskabe den vilde natur. Vi må genskabe biodiversiteten både i naturen og blandt mennesker. Lidt tilbage sidde med Fyns rephold, med rensdyr, ulve og muskusokser går på gulvet med forestillingen Rewind. Gymnastik er en sportsgren, som vi dyrker meget i Danmark. Det handler om at bevæge kroppen på forskellige måder. Så handler gymnastikken jo om at være sammen og fællesskab. Man bruger hele kroppen og bevæger sig til musik sammen som hold. Det handler om at være en del af en gruppe. Fyns Rep står for Fyns repræsentationshold. Og det er jo fordi, at det er DGI, der har nogle repræsentationshold i hele landet, og de repræsenterer nogle forskellige dele af landet. Og vi præsenterer så Fyn, så folk kommer forskellige steder fra Fyn, stiller op til det her hold. Og så har vi så en udtalelse, hvor man kommer ind i salen og får nummer på maven osv., og så sidder der nogle udtager og kigger på os, og så udvælger de x antal gymnaster, som ligesom skal danne Fyns rephold, som så har en hel sæson sammen, hvor vi træner frem mod marts, april, hvor vi skal ud og lave en masse opvisninger. Så det er sådan dem, der skal være rollemodeller også for de yngre gymnaster. Det er dem, der skal vise, hvor det kan føre hen, hvis man fortsætter. Jamen, gymnastik, som vi laver det, er det her opvisningsgymnastik, men hvor vi ligesom bruger et helt år på at gøre klar til den her opvisning, som vi skal lave. Og det består af en rytmeside, hvor vi laver nogle forskellige serier. Og så har vi en springeside, hvor at vi springer og roterer og snorer rundt om os selv. Og det gør vi blandt andet på luftbaner og i trampoliner af forskellige størrelser osv. Nå, prøv lige at tage imod en kraft. Prøv lige at tage imod en kraft der. Og så laver vi også nogle fælles serier. Starter og slutter altid fælles. Og har et koncept med, som er sådan den her del af opvisningen, hvor man sådan kan lege lidt med forskellige tricks ud over de her spring, som man sådan træner på i de normale springtræninger. Okay, springer. Bare, jeg kunne godt lige tænke mig at prøve tiden af. Prøv at begynde allerede nu at blive enige om, hvad det er for nogle spring, der kommer. Det tror jeg vil være fedt, også for ens forberedelse allerede til opvisningen næste weekend. Så nu springer vi en tre omgange, fire omgange, så kommer han igen. Og så sætter vi os lige ned, og så prøver vi lige at stille op, eller så stiller vi lige op og siger, hvad er det, jeg vil springe. Hop lidt videre. Der er faktisk startet en ny sæson, men nu er vi så begyndt mødes igen og træne på det gamle program, som vi lavede i foråret. Og så videreudvikler vi også lidt på det, og så skal vi så til Grønland sammen. Altså, vores tanke var, at den her kajak det fungerer rigtig godt, det der, synes jeg. Ja. Save på det, og så prøv at hvordan... Jeg prøver stykke to. Ja, det super godt, Pia. Skal vi lige se på det andet? Next. Det, der er lidt specielt ved den tur her, og på det tidspunkt, det ligger, det er, at vi har egentlig haft en pause fra selve opvisningssæsonen til vi skal afsted nu her, for at gøre processen nemmere og for at alle gymnaster føler, at de har en aktie i selve forestillingen, så er hvert indslag er blevet delt ud på gymnasterne i par. Jeg synes, det er vildt flot, fordi det ligner sådan lidt en sø, der er lidt bølger på, når I sådan laver den rundt også. Men vi laver også bølger i den anden. Det gør ikke noget. Så gør vi det. Altså de prøver til musik måske. Ja. Ja, sådan det passer. To gymnaster står for en serie, som vi kalder en sekvens, hvor man så arrangerer
opstillinger og altså står for indlæring igen og repetitionen, så man ligesom har førertrøjen, men derfor kan føle, at man også man egentlig har en ejerskabsfølelse i projektet. Hvis jeg nu bare går sådan her hen, så er det Michelle, Line, Benjamin og Melunga på ydersiden af Michelle. Så sagde vi bag, rundt, frem, og så sagde den bryst, kig, da-da-da. Og så sagde man 1, 2, 3, hvor man sådan er siv. Sådan blød musik. Da-da-da-da-da-da-da. Kommer jeg til. Det er ikke skråt. Jo, det er sådan en her. Er der kun to? Ja. Opvisninger generelt synes jeg bevæger sig i en retning mere mod show. Det handler meget om, at det hele skal spille sammen. Vi har bygget opvisningen op med nogle andre redskaber, end man måske normalt vil gøre. Det er lidt mere ting som sådan et sammenhængende show, end som sådan en opvisning. Og så har vi de her stole med. Du kan tage alt det her ind. Nej, det kan jeg. Du skulle lige løfte den, Mikkel. Prøv at sætte engang langt arm. Hvad fint, du skulle løfte en tung klods? Ja, du kan ikke løfte. Lad os den her vel. 3, 2, 1. Du kommer jo ikke ind igennem døren med alle dem der, dine store. Ej, jeg har været med mig. Finden er vinden. Du har set så mange stole, du er blevet blind. De her instruktører, vi har nu her, de har valgt at tage fat i de klassiske skolestole og prøve at lege med dem, hvor at det er gennemgående en artefakt igennem hele opvisningen. Som vi så bruger til at dannes med og kaste med og ja, bruge som kulisse rundt på gulvet og sådan noget, som er sådan vores ekstra redskab. Som gør, at vores opvisning i år har været meget anderledes end tidligere. Så tager vi hovedformationen. Og det er også som I kender det, så Emil heroppe i front og Benjamin nede bagved. Frank derude i den spids, og Jeppe herude. Lovel! Det kører for dig. Ja, der er den. Lækkert. Yes. Og så noget, der jo er ret særligt for vores opvisning i år med Fyns Rephold, det er, at vi har haft et utroligt engageret instruktørteam, som virkelig har sat sig ned og snakket om, hvad de sådan gerne vil have, at publikum skal få ud af opvisningen. Så der er jo kæmpe budskab bag ved ja, altså hele opvisningen samlet, men også hvert enkelt indslag. Opvisningen er jo blevet til i samarbejde mellem Simon, Jeppe og Tobias og jeg. Og den startede egentlig med, altså det første oplæg var, at Simon kom og sagde, at jeg kunne godt tænke mig at lave noget om feminisme. Jeg har også altid haft, i 10 år tror jeg, haft lyst til at lave noget om klimaforandringer. Og jeg kunne ikke rigtig se, hvordan den lige hang sammen med feminisme, men lige pludselig så stod jeg på et begreb, der hedder hydrofeminisme. Det handler om, at vi alle sammen er forbundet igennem vand. Mennesker er 80% vand, vi bor på den blå planet. Vandet cirkulerer igennem generationer. Der er vand over alting, og det forbinder på tværs af generationer. Så det der med, at hvis man nu altså tænker over det med, at feminisme dybest set handler om ligestilling, så når man tager hele vanddelen med, så bliver det jo egentlig en planetarisk, kan man sige, ligestilling, og dermed kommer klimaet og respekten for den jord, vi bor på, med ind. Det tror jeg er helt vildt vigtigt, når man, altså, man prøver at vælge et eller andet tema, så skal man sige, er der mulighed for fortolkning i det her? Det er det første step til, at man ligesom kan få folk til at føle et eller andet. Det næste er jo så, at jeg synes, det er spændende at sige, hvorfor er det, vi ikke mener noget om verden? Vi kunne jo godt altså, have den politiske vinkel på. Så det der med, at det er klimaforandring og ligestilling, det behøver jo ikke at være så stort, men det er bare, altså, bare et lille budskab er fedt. Jeg synes jo faktisk, vi er kommet i mål med, og det er også en stor tilfredsstillelse, at det lykkes at skabe
noget med et politisk tema. Jeg synes, at det ser ud som om, at det er gået ret godt alle steder, hvilket er mega fedt, fordi jeg var ret spændt på, om det her det kan lade sig gøre. Det fornemmer jeg faktisk, det kan. Og nu skal vi prøve at sætte det sammen. Hvis alle springer lige stiller sig dernede. Til banen bare? Ja, ned til banen der. I er dernede. Kan I ikke prøve at sprede ud her i forgrunden? Banen ligger skråt, ikke? Ja, banen ligger skråt. Så vi har måske noget bare hernede, og så har vi her lidt sådan. Så også en godt op her. Heroppe. Fint derhenne. Vi er med. Vi kan ikke lave fejl sådan her. Showtime! Showtime! Med Fyns Rep, der skal vi jo over til Grønland, og det bliver sindssygt spændende. Og det bliver meget anderledes, fordi det er ikke det typiske destination, når man tager ud og rejser med gymnastik. Vi skal ned på en masse forskellige skoler i de forskellige byer rundt i Grønland, hvor vi skal lave nogle workshops. Lave noget gymnastik med de her børn på skolerne. Vi skal også ud i nogle gymnastikforeninger og undervise nogle hold. Mange gymnastikhold og især repræsentationshold tager ud og rejser. Det er jo mega fedt at komme afsted på gymnastikrejser, fordi at for det første er det jo en kæmpe fælles oplevelse, så man får et meget stærkere fællesskab som hold af det, og en masse jo fælles oplevelser. Og det vi så gør, det er, at vi rejser afsted sammen, og så laver vi workshops og laver vores show, og det er selvfølgelig både for oplevelsen, men det er også meget for sådan at sprede vores måde at bevæge os på i Danmark, som ligesom er sådan mere, den er jo ikke så konkurrencepræget, i hvert fald ikke lige det, vi laver. Det handler mere om bare at bevæge sig for fællesskabets skyld og motionens skyld, og ja, bare fordi det skaber glæde. Den glæde, vi har ved gymnastikken, den prøver man at give videre. Tusind tak for en rigtig god weekend. Vi er nået vildt langt, og vi er meget tæt på, synes jeg, at være flyvefærdige til opvisning. Vi ses på søndag. Ja, husk ting. Når man skal på sådan en gymnastikrejse, så begynder processen jo mega lang tid før, at man rent faktisk tager afsted. Altså det, rent gymnastisk, så har man jo haft en hel sæson, hvor man har trænet og vist den opvisning, man har lavet. Men der er jo også nogen, der bruger mega meget tid på at planlægge rejsen og finde kontakter til der, hvor vi skal rundt i Grønland. Det er jo et mega stort arbejde. Så den måde, at sådan en tur, vi skal på her, rejse, vi skal på, den bliver skabt. Det var ved, at vores træner, Mads Nyhus Kirk, har haft et ønske om, og Grønland har haft et ønske om, i lang tid at få besøg af verdensholdet. Så derfor så vil Mads gerne prøve at lave altså en test med det her rephold. Så gik vi i gang, fordi sådan en rejse, den er ikke billig, så vi lavede en projektbeskrivelse. Der skal sendes jo ind til en masse fonde. Vi får listet, hvem vi tror, vi kan få midler fra. Og så kører vi bare på. Fra at projektet ligesom var i gang, så begyndte vi at spørge ud til de gymnaster, vi havde på holdet. Hvem af dem, der egentlig havde lyst til det og fandt interesse i det her? Så man har mange forventninger til turen, inden man kommer afsted, fordi man ligesom har gået et år og vidst, okay, vi skal sgu nok til Grønland. Men sådan, det går ikke rigtig op for en, før man har altså sådan, står ud af flyveren. Allerede der var der bare sådan en halv snestorm, så var man sådan, okay, nu er vi her fandme. Det er Grønland. Nu skal vi lave milkshake midt inde i lufthavnen, så det bliver spændende at se, hvordan folk lige tager imod det. Ja. Lige i ankomsthallen, du. Da vi så ligesom var kommet ud af flyveren, så foreslog Mads, vores træner, at vi skulle lige lave en teaser på det show der, ikke? Så vi stiller os op i vinterstøvler og jakker på sådan midt i det hele ude i lufthavnen og laver så milkshake, vores startserie, ikke?
Så ja, det var sgu en speciel oplevelse. Så det her, det er bare lige et minuts forsmag på, hvad det er for noget. Men det er nogle meget dygtige gymnaster fra Danmark, og vi er på rejse rundt, hvor vi er her, og så i Nuuk og i Tasiilaq plus Bygder, hvor vi skal lave workshops med skoleelever, undervise idrætslærer, og så skal vi lave nogle gymnastikopvisninger. Så, ja. Det var meget sjovt. Det var meget sjovt. Freja havde ret, da hun sagde, det var meget sjovt. Nu har jeg gjort det i mit liv, og jeg gør det aldrig inden i gangens udslag igen. Vi skal ned til fritidshjemmet nu. Det ligger over på den anden side af banen her. Altså, landingsbanen. Altså, man kommer til den her, lufthavn, og så kan man så se, at lige ved siden af, lige bag den bygning, så er der bare sådan en kæmpe fjeld og sådan en kæmpe bjerg, som bare tårner sig op. Og så ellers bjerg sådan fjelle og bjerge hele vejen rundt med sne og is på, ikke? Fuldstændig vanvittigt. Og så er byen egentlig mega lille. Den er her jo kun på grund af, at der er en lufthavn. Vi bor på en skole. Der er skolen nedenunder, og så er der fritidshjem ovenpå, og det er sådan der, vi bor. Så det er meget skørt, og så lige inde ved siden af, så er der sådan en SFO, så de sådan... De går i SFO, mens vi bare er derinde ved siden af, og sådan, ja, mega sjovt. Det er Fyns Rapbold i gamle Susuak. Klar til workshop og flitflak. Han har gjort en kæmpe indsats, der ikke kan vurderes. En tak fra holdet lyder, masser af Lasse hylder vi nu. Tak, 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 til Lasse, Lasse hylder. Ja, vi har jo ikke vores egne redskaber her, så det er sådan lidt, at vi skal få opvisningen til at køre med det, de har. Og så bliver det bare sådan, du ved, gammel fed airtrack, ikke? Som vi skal springe på, og sådan rene hoppeborg og springbræt og plint. Altså sådan, det er der jo aldrig nogen af os, der har brugt før, eller sådan, ja. Så der skal man lige finde sådan nogle løsninger, ikke, til, hvordan fanden gør vi lige det her. Jeg tror ikke, vi skal tvinge nogen til noget. Jeg sidder og bare tænker, altså sådan bare sige der markeringer. Bam, så kunne man bare lave en salto på dem der. Ja. Og så har vi jo de der stole, som er en kæmpe del af vores opvisning, hvor at man ligesom har vendet sig til, at hvilken stol det er, altså hvordan svinger jeg lige rundt med den her, hvordan kan jeg lige gribe fat på den og sådan noget. Og så kommer vi bare her, og så, ja, så er der sgu ikke rigtig nogen stole, som vi rigtig kan bruge, ikke? Og så må man jo bare tage det, der er, og så lige tilpasse sig til det. Fuck, det er irriterende. Det er pisse irriterende. Kan man... Ja, måske kan man bare tage... Altså, hvis det kan lykkes at gaffetape, så den bare ikke kan klappe, så tror jeg, det fungerer fint. Så kan vi godt gennemføre...
uden at det ligner halvår. Jeg skal til at lave den der, så begynder han bare at klappe imellem, som om, hvad fanden. Den får godt meget kraft på, ikke? Det er bare jeg troede fandme lige, han knækkede. Vi har lige været inde og afprøve halvfaciliteterne. Og det er lidt noget andet, end hvad man normalt er vant til. Det er lidt old school, men en rigtig gammel, god dansk teamtrack. Sådan lidt hoppeborgs-agtig. Så det giver lige lidt udfordringer i banespringet for nogle af os. Og en lidt snævere nedspringsfelt. Og så har vi ikke nogen trampolin. Og så har vi jo en opvisning, der handler rigtig meget om at bruge en stol. Og det er også lidt nogle andre stole, vi har med. Det er nemlig klapstol. Og det skal nok blive rigtig spændende. Det kan godt give nogle rap over nallerne. Ja. Velkommen til. Vi bruger de første 30 minutter på at lave nogle lege, noget opvarmning. God stemning, god musik, hygge lidt, kom hinanden lidt ved. De prøver at mærke os, og vi prøver at mærke dem. Den eneste ting, som ligesom er sådan det, måske det vigtigste for at det her det bliver mega fedt, det er sådan, at man hele tiden holder sig med. Så det holder vi lige hinanden op på, at det er bare god stemning og fed energi og sådan noget. Så skal det andet nok komme hele sig selv, det er sikker på. Så har vi haft mega meget at gøre med de lokale børn her. Det er også derfor, at vi er i Grønland. Vi har haft workshops med skolen. En workshop for de yngre og en workshop for de ældre børn. Velkommen til. Vi hedder Fyns Rephold. Vi laver en masse gymnastik. Og vi skal bruge den næste halvanden time sammen. Hvor vi skal bevæge os. Vi skal prøve nogle af alle de her sjove ting. Og I skal prøve at lave noget af det, som vi går og laver rigtig meget til hverdag. Og det skal nok blive super sjovt. Det første, vi skal nu her, det er, at man skal komme med herud på gulvet. Så skal vi lige prøve at bevæge os lidt til noget, vi har lavet. Det er en lille sjov sang. Ja, så kom med ud, find en plads her. Og det, som sådan, altså generelt er kendetegnet for dem, er, at de bare synes, det er mega fedt, at der kommer nogen og... og gider at bruge deres tid og energi på at lave noget til dem, og de giver dem bare mega meget gas. Jamen altså, jeg har beskæftiget med børn og unge over 40 år. Så jeg er bare den person, der vil give børn og unge en oplevelse, og så bare se resultat af det arbejde, man udfører, og det kan være hårdt. Og så siger man bare, yes! Ja. Og nu har jeg opnået noget. Ja. Sådan siger jeg, klap ned på siden. Op, så siger den der, og ned, ud. Op. Klap. Klap. Hold fast. Oh. Da jeg ankom her, der skulle jeg også overtage idrætshallen. Ja. Der var kaos. Problemer med personale og dårlig udstyr. Okay. Så vi har bare bestilt ud med gamle. Ja. En menu. Ja. Hvad med de der workshops, tror I børn, altså det der vi lavede for skolen, skoleeleverne? Nu skal vi jo videre til Nuuk og der Silak og sådan noget. Det snakker meget om. Det gør, skal vi ændre også, noget, eller skal vi... Nej, det er meget, meget, meget glad for det. Okay. Ja, og der er 4 stykker, som ikke vil få lavet det her hoppeting, så når der så siger til at vide, hvad I skal, så vise forestillingen i aften, så I kan gå hjem og vilje. Nej, det ved jeg ikke, det bliver ved. Den har aldrig været fremme. Nej, jeg har aldrig set den. Nej. Heller ikke, når de er over og aktiverer børnene. Jeg ved ikke, hvad de laver med børn, dog de spiller langbold eller sådan noget, eller løber rundt. Men den der har vi aldrig set, hvis de havde fået... Hvis den var der og fået åbnet den. Altså, lige så snart du pumper den der op, så er de der på... Altså, de er oppe på den af sig selv. Man skal egentlig ikke gøre så meget. Tak for en rigtig god arrangement fra gymnasterne.
Og de små, de hyggede sig også, de valgte os dem. Så tusind tak for det. Og i aften har de også en opvisning, så det glæder vi os til at se. Jeg tror, jeg lige fik vist det i lærerne. Det var fedt, de alle sammen var her. Hvad man kan, altså, fordi det ser ikke ud, som om den airtrack er brugt særlig meget. Så. Ej, altså, der er jo stadig... Og så om aftenen, så, så var hele byen inviteret til at se vores opvisning. Og der kom faktisk ret mange mennesker. Politibetjenten var her også. Hun sad op i sin uniform i blå trøje og skulle se vores opvisning. Så det var, ja, det var sjovt. Vi er Grønland for i 19 dage for at lave workshops med skoleelever. Vi laver dans og spring og gymnastik, og det har vi jo gjort her i formiddag. Og så laver vi så vores opvisning. Og så tror jeg, at det jeg vil sige om vores forestilling her, det er, at det handler om, at vi skal passe på hinanden, og vi skal passe på jorden. Og så glæder vi os til at se jer bagefter. Jeg ved fra fritidsklubben, at vi skal vise noget bagefter. Så ja, værsgo. Måde at fortælle igennem dansen. Ja. Hold da op, det var sejt. Og der er mange, der sagde til mig, hvor var jo, at det er helt rørt. Ja, ja, det var store slået. Ja, det var store slået. Simpelthen. Ja, men jeg får helt følelse nok. Det var helt, det var, du bliver, det er ligesom magnet. Mm. I virker ligesom magneter. Man er helt med ind i det, man føler sig ligesom om, hvornår skal jeg springe på den madras der? Hvornår skal jeg lave det der flikflak? Hvornår skal jeg op på den stol? Man er med, fordi I har øjenkontakt. Det er bare øjenkontakt med folk, og de smilende. De giver varme. Altså hvis jeg nu skal være helt ærlig, så tager jeg altid sådan lidt, hvad nytter det, at vi kommer bare sådan lige 2 dage, og så forsvinder vi igen? Mm. Altså, og så tror jeg, det gør mig glad, at du siger, når man, jamen det giver nogle tanker, og ja, det giver noget inspiration, ja, til at måske kan lave, at vi skal starte noget morfar-barn-gymnastik op, de kan komme i weekenderne og til dit juleshow og sådan noget, fordi altså, det tror jeg hele tiden er min sådan overvejelse i det her. Hvad giver det egentlig, når vi bare kommer forbi på den her måde, som et gymnastikhold? I har givet mig så meget, det hele kører nu. Nå, ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja. Og så efter vi lavede opvisning om aftenen her i hallen, så ville de ligesom vise os, hvad de har af ting, som de kan, og hvad de laver, deres traditioner og sådan noget. Så det er mega fedt også at få lov at se. Der er mange, altså det er min fornemmelse, at der er mange steder, der afhænger, altså hvor fritidslivet og foreningslivet, det afhænger meget af enkeltpersoner, ikke også? Altså, når du er væk igen, så kan det godt være, at der ikke er en lige til at tage over, og så det fodboldhold, du starter, og alt det musik, I laver nu. Og, også hvis trænerne, dem derfra med dagfraftfødte rejser, så dyrer den også. Ja. Ja. Så det, gang, det hele er sammenhængende på en eller anden mærkelig måde, ja. Det var vildt, da jeg gik ned til dig, der var sådan, altså, jeg ved jo ikke, om jeg kan få det til at lade sig gøre, og det her, det kan ske, men man er bare nødt til at tro på, at man kan få det til at lade sig gøre, og man kan få altså alle den støtte, som vi jo også har fået til det her. Vil du ikke gå så langt med kanalerne, så bare ring til IS. Ja,
så skal det nok komme rundt. Ja. Vi har jo boet over på fritidshjemmet de her dage, og vi er meget taknemmelige for, at det kunne lade sig gøre alt det her, vi er kommet hen. Så vi har en lille ting til dig, Iris. Vi har en trøje til dig. Ja. Og så har vi en bog, og der er flere af dem, så der er nogen til fritidshjemmet. Den på grønlandsk, faktisk. Ja. Ja. Så tusind tak. Vi flyver fra Gangerslysværk til Nuuk, hvor vi skal lave nogle workshops og forskellige opvisninger. Vi bor hos værtsfamilier, hvor vi starter med at blive indlogeret. Vi får noget rundvisning i byen og fortsætter så hen for ligesom at forberede vores workshops i den her hal. Og se, hvad vi har at gøre med af redskaber og forskellige ting. Nu skal vi hoppe! Og på airtracksene. Hvad er airtracksene? Airtracksene, det er hoppepuderne her om bagved. Og I går ind til Karoline. Så gør vi sådan her. Så stiller jeg lige op i sidemand, så er der en, der hopper derind. Så har jeg lavet to rakker. Så går du derovre. Det vi laver her, det er, at vi gerne vil udbrede noget gymnastik. Og i samarbejde med Nuuks Gymnastikforening, så afholder vi nogle workshops for skolerne her i Nuuk. Man skal kunne lege med gymnastikken, og at man skal kunne lege med bevægelsen. For ligesom at gøre bevægelses til en sjov ting. Og det er en simpel, at man har begge fødder og begge hænder i. Og så skal man bare kravle, så jeg klapper. Så kravler vi bare med. Vi har prøvet at bygge de her stationer op, så man starter i det små, hvor at vi faktisk oplever, at det faktisk ikke er særlig svært for dem. Og derfor kan man meget hurtigt gå videre til at lave nogle lidt svære ting på airtracksene. Det næste, der skal I lave koldbøtter hele vejen ned. Man kigger ind på navlen. Så slår man kig på navlen. Eller derinde. Op med benene, kig på navlen. De har faktisk virkelig motorikken i orden. Man kan godt se, at de er vant til at bruge deres kroppe og er meget fysiske. De fleste børn er super gode grundmotorisk. Og det tror jeg hænger rigtig meget sammen med, at de er meget ude i naturen. Når de leger og er ude i fjeldet og alle sådan nogle ting, det er virkelig fedt at se, hvordan de bare styr på sig selv. Så vi ser faktisk, at der er rigtig mange børn, der er enormt gode til alt det, gymnastikken også kan, og alt det, man også skal kunne. Man skal vise tingene få gange, så ved de lige, hvad man snakker om. Skal jeg have hovedet i, og så skal jeg så få kigge ind på min navle? Ja. Så jeg kigger ind her. Og så skal jeg med kolben komme op og sidde. Hænderne i igen. Ind på navlen. Op og sidde. Så kig ind i din navle. Kig ind i din navle. Og så lige ned i benene. Yes. Jeg kan det ikke. Jo, kom, du lærer det, mand. Ingen til. Så sidder I hug, og så ben. Ja, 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 meget bedre. Ja, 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 du kan da snilt. Du er da en koldbøtmester. Ej, hvor I gode. Ja, da. Ja. Prøv en gang til. Du havde så godt styr på det sidste. Se, du kan da snilt. I trampolinen fungerer det lidt på samme måde, at de, vi lærer dem, hvordan man hopper ind i den her trampolin med begge fødder. Vi skal hoppe lidt i trampolinen, og I skal starte med at hoppe. Men Lunga, han kan lige vise, hvordan I skal gøre. Jeg viser, hvordan I gør. Det er vigtigt, at I hopper ind i trampolinen med begge ben på samme tid. I trampolinen er det med begge fødder, og så skal vi sætte af. Trampolinen er ud af grov søv, hvis I kan se magten ligge. Hvis I ser der. Ja, det kunne så også sætte. Er I med på den?
Der er lidt dansk over her. De kommer så op og starter med at lave ophop, men meget hurtigt så vil de faktisk gerne selv videre og prøve at lave nogle saltoer. Og prøve at lave nogle koldbøtter ud af den her trampoline også. Salto! Så laver vi vores workshop-dans, som vi har lært til alle børnene, vi har lavet workshop med. Og det er så sådan kendetegnet for sådan hver workshop, det er, at de har lige skulle være fælles om at lære den her dans. Igen det her med at få skabt nogle relationer, og at de får lov til at møde hinanden på en ny måde, som de måske ikke lige er vant til. Man kommer jo og gør det for deres skyld, men man får også sindssygt meget igen af de her børn. Vi giver rigtig meget til dem, og det er selvfølgelig en kæmpe oplevelse for dem. Men den måde, de tager imod det på, og den måde, de elsker at være i det, lige så meget som vi elsker at være i det. Det giver os super meget, og det er måske også derfor, at vi får så meget energi af at rende rundt og lave de her workshops med de her børn. Det gik rigtig godt. Altså set udefra, så var der bare knald på hele vejen igennem, og det var også sådan, så kom de løbende ind der, så stod jeg sammen med Line, så sagde jeg, åh nej. Nu styrter de ud over alle redskaberne. Og så stoppede de bare lige her i midten, og så var sådan, nå okay, de havde noget af... Ja, ja, ja. Det var fedt. Det var meget vigtigt. Ja, det var virkelig godt. Jamen jeg, altså, det kører det her, og jeg, men jeg også, altså det ved jeg ikke med jer, men jeg synes, det er vildt, hvor dygtige de er. Ja. Altså, de kan bare... Ja. De laver koldbøtter 3 gange, og så kan de selv. Ja. Jeg tænker lige, vi samler alle nu, fordi så giver jeg lige en... Skal vi godt derovre? Ja, okay, vi går derovre til de andre. Tusind tak. Til alle sammen. Det var nogle mega fede workshops. Altså, man kan se det fra børnene. De smiler, de er glade, og de har en fest. Men lærerne, de er også vildt glade. Jeg har siddet og snakket med Christen og Mia Clara om, at den der workshopstans, den skal vi prøve at lave med dem alle sammen. Så vi sad og snakkede om at lave en sidenudgave op på tribunerne. Men tror jeg ikke godt, vi kunne lave det ud på gulvet med alle? Kan vi ikke være derude? Er det ikke det fedeste? Så vi tager alle ud på gulvet. Og så kan vi være deroppe. Ja. Ja. Så det er det, vi gør. Jeg skal lige først høre. Kan I huske, hvor I sidder? Hvor, hvis jeg nu sagde, at I skulle komme herud på gulvet, hvis jeg kunne finde præcis det samme sted igen? Er I sikre på det? Okay. Nej, jeg tror, det bliver sådan de tre her, der primært... Og de to derovre. Det er dem, der sådan kommer til at lave en masse ting med jer. Alle os andre, som I kender, vi er også med. Så kan vi lige starte med at præsentere os selv. Vi starter herude. Jeg hedder Emil. Hej. Hej, jeg hedder Søren. Og jeg kan sige, at når jeg siger noget, så skal der være helt stille. Fordi jeg siger de vigtige ting. Nu skal vi rejse os op, og så skal man finde en plads på gulvet, og så skal vi kigge op på Leander, så viser han os en sjov dans, vi skal lave sammen. Er I klar på det? Ja! Vi har jo haft det her samarbejde med NU Gymnastikforening, som bare har været, det har været dejligt, og det er ligesom dem, der har inviteret os ind i byen og i deres hjem, så det er dem, vi har boet ved. Og det har jo så også gjort, at vi har kommet lidt tættere på gymnasterne. Og det kan man også godt mærke, når man så kommer ud og har workshops med dem, og har træninger med dem, at de kender en, og de tør give den gas. Sådan. Nu skal I høre godt efter. Nu skal vi lege en leg. Og den leg, den hedder, du er en brort. Og så løber jeg herhen, for eksempel. Nu har jeg den, så skal jeg fange Leander med den. Så kan jeg sige, ej, du er en lort. Og så har Leander bolden nu. Forstår I det? Okay, så prøver vi at lege. Vi har været inde og overtage alle deres træninger hele den her uge, imens vi har været her. De har allerede en masse ting kørende, som fungerer. Men at vise dem, hvad gymnastik også kan, og hvordan vi kunne finde på at bygge en træning op. Og give dem noget inspiration
Men også, at de giver os noget inspiration altså med deres energi, og man kan mærke, at de bare suger til sig og vil det helt vildt gerne. Godt, så er vi klar. Skal I høre ham? Nu skal vi ud på en lille hoppe-loppe-tur. Og vi laver nogle øvelser, og så følger I bare efter os. Så simpelt er det. I kan ikke hoppe. Ja. Nå, tænk da nok lige. Nej, det skal vi. Så vi kører to rækker. To mand ved siden af hinanden. Kom. To mand. Yes, sådan der. Yes, yes, yes. Der skal nok være så er det jo bare det her mål om, at man gerne vil øge foreningsmedlemmerne i foreningen. Og generelt bare få noget mere gymnastik til hele landet. Fra i år har vi faktisk fået rigtig stor tilslutning. Også på trænersiderne, men i høj grad også vores hjælpetrænere, som vi virkelig bruger meget energi på at udvikle og engagere, så de er sådan de næste i vores forening, der skal være med til at drive den videre. Og det her er ligesom en del af at få sat skub i det projekt. Så der hjælper vi jo gerne til. Altså, vores frivillige forening er dem, vi bruger rigtig meget energi på at fodre. Fordi de er de næste, der skal udvikle gymnastikken. I skal lære en lille koreografi, og den er egentlig ting, som I lærer den nu, men det er også en, som I rigtig gerne må bruge. Men det starter egentlig med, at man står med snuden den der vej, og så skal der nu laves en bølge, der går hele vejen ned fra den her ende, ned igennem jer alle sammen, og så slutter den her. Det, der har rørt mig meget personligt, det er at mærke de sådan ildsjæle, der er her i foreningen. Og mærke dem, som sådan, måske egentlig ikke har været vant til gymnastik førhen, eller har prøvet det så meget, men har set det og tænkt, det der, det skal vi bare have til Grønland. Og mærke, hvor hårdt de knokler for det, og hvor meget de brænder for det, og sådan, de lægger al deres tid og lyder til det, og alle de her hjælpeinstruktører. Vi prøver så vidt muligt, at vores hjælpeinstruktører faktisk er ret meget på, og det man som instruktør egentlig mest er der for at have et voksent ansvar og sørge for, at man får lov til at prøve kræfter med, hvad det vil sige at bygge en træning, og hvordan det er at stå forrest og undervise andre mennesker. Og det er den måde, de lærer det på, og det er bare mega fedt og mega rart at mærke, at de vil det så gerne. Det gør også, at man selv sådan lidt kommer i tanke om, nå ja, det er det, vi er her for. Og det der med, at man gerne vil sin forening, og man vil gerne gymnastikken. Og sådan, det tror jeg er noget af det her, der har rørt mig allermest. Så fem gentagelser afsted. Bytter fem gentagelser afsted. Man bestemmer selv rækkefølgen. Og så fri, efter man har været fem gentagelser alle steder. Ja, 3, 2, 1, kør. Jeg synes, at det er det, der driver kraften, det er, at man gider at give det her videre. Jeg har haft så gode oplevelser, så jeg har det bare sådan, det vil jeg gerne give videre til nogle andre. Det er også det, der bærer frivilligheden, og det er det, der bærer foreningerne ude, især i de små landsbyer. Det er den her frivillighed. Det kræver noget tid, det kræver noget energi, som man jo ikke får betaling for. Men at se den glæde, at børn, unge mennesker får ud af det, man giver dem, er det hele værd. Og det er bare så vigtigt, at der er nogen, der gider at gøre det. Og så har vi vores opvisningshold. Hvor mange af opvisningsholdet har været oppe og se opvisningen i nu siger vi i dag? Næsten. Var den noget værd? Okay. Se, det der kommer til at foregå i dag, det er, at de varmer op. Så kører vi øvelse på indmarsch, fordi der skal I jo gå to og to sammen. Vi starter ud med, at I skal lave en opstart. Lige få lidt gang i kroppen. Og så skal vi lege lidt. Udover at vi har overtaget træningerne for NUKs Gymnastikforenings forskellige hold, så har vi også trænet sammen med deres opvisningshold frem mod et fælles show, der skulle laves i den store hal i Nusivik her i NUK. Vi har øvet det tusindvis af gange. For eksempel ideen til indmarsch, at de skulle gå siden af hinanden. En repholdsgymnast og en lokalgymnast. Og da vi havde første træning med det, der
der var det bare naturligt, at det var bare sådan, det skulle være. Og man kunne også mærke det, at der skete noget der. Den række går forrest, så kommer I ind imellem, går ud i en stor bue, får nede for enden, igen at krydse op og danne et hjerte. Fanerne går så ind i midten af hjertet og står. Når vi nu kommer rundt her, så er det vigtigt, at man går så langt ud i den første cirkel som overhovedet muligt. Fordi der kommer nogen, der går indvendigt bagefter, som skal op og danne det hjerte, vi står i. Det projekt, som vi kører lige nu i samarbejde med DGI Fyns Rephold, kommer sig af, at vi som forening rigtig gerne vil udvide kendskabet til gymnastik i Grønland. Og nu er det næsten 11 måneder siden, at vi startede de første snakke op med instruktøren for DGI Fyns Rephold, Mads, som også har kendskab til Grønland. Hey, kan I høre, hvad jeg siger? Okay, nu skal I høre. Klokken den er jo kvart i seks. Klokken seks, der skal vi træne en fælles indmars og udmars med, hvad hedder det, NUK Gymnastikforening. Så er der rækkefølgen på opvisningen, den er sådan, at NUK Gymnastikforening er først, så er vi bagefter. Altså, jeg har været instruktør i NUK Gymnastikforening, siden jeg kom til Grønland i 17. Så tog jeg til Danmark, og lige pludselig så stod jeg jo i Danmark og havde Fyns Rephold, og så ringede jeg til Line, som er formand for Gymnastikforeningen heroppe, og sagde, altså, tænk hvis et Rephold kommet herop og viste, hvad gymnastikken virkelig kan, og tænk hvis vi kunne få sat alle skolerne i gang med at lave gymnastik. Ikke måske fordi, at det nødvendigvis er sådan, at jeg tænker, at hele Grønland skal lave gymnastik. Jeg tror bare, at det har et eller andet potentiale. Og så har vi jo lavet den her showaften for hele byen, hvor alle var velkomne til at komme, og det var gratis. Og så har vi sammen lavet det her show, hvor NUK Gymnastikforeningen har lavet deres opvisning, som de har arbejdet på, og så sammen med vores opvisning bagefter. Det er klasse, det der. Godt arbejde. Det er nok, du burde faktisk lige prøve. Det passer med dig lige nu, jo. Kære alle sammen, tak fordi I er kommet. Mit navn er Line, og jeg er formand for NUK Gymnastikforening. Og på vegne af NUK Gymnastikforening, så vil jeg gerne byde jer rigtig hjertelig velkommen til det her show. Tak fordi I er kommet. En kort historie om vores forening, det er, at vi faktisk er en 30 år gammel forening. Vi startede med at tilbyde gymnastik for småbørnsfamilier. Og i takt med, at de børn, de voksede sig større, så udvidede vi vores hold, så vi nu har gymnastikhold for alle aldersgrupper. Vi er ikke et specielt forbund under Grønlands Idrætsforbund, for vi har kun den her ene forening i hele Grønland. Vores egne instruktører og gymnaster har knoklet siden sæsonstart 1. september på at blive klar til et nyt og flot show, som der byder gymnasterne fra DGI Fyns Rephold velkommen. Jeg vil bede jer om at sætte jer godt til rette og nyde det her show med gymnastik i særklasse. Forsøgt at lave et godt program på de 6 uger, vi har været i gang i den her sæson. At nervepigerne være der og skulle vise noget for nogle gæster, der er så dygtige, og som vores egen gymnaster ser rigtig meget op til. Det vi møder lige i øjeblikket her de sidste par år, mens jeg har siddet i formandskabet, det er, at Grønlands Idrætsforbund faktisk er ret interesseret i at hjælpe de klubber, der ikke er et specialforbund. Man kan kun blive et specialforbund, hvis man har 5 klubber fordelt over hele Grønland. Og i og med, at vi kun har en enkelt klub, så er der lidt lang vej igen. Heldigvis
Og lidt overraskende, tror jeg, så har vi faktisk haft kommunens kæmpe opbakning. Og fordi vi har kunne gøre det, har de også bakket op om, at samtlige af Nuuks folkeskolebørn skulle komme og opleve det her og se det. Lige i øjeblikket, der sidder vi midt i orkanens øje, og har ikke helt, vi kan ikke se ud i fremtiden, hvad det bringer med sig. Men der er indtil videre en kæmpe, kæmpe stor tilslutning til det, vi har sat i værk. Prøv at høre her. Hvad dato er det i dag? Oktober. Hvornår startede sæsonen? 1. september. Det er under, det er omkring 6 uger, hvor I har knoklet. I har været der hver gang. Det er sindssygt flot. I er så dygtige. Og jeg taler på hele vejen af trænerteamet. Vi er pisse stolte af jer. Det er flot, Jon. Jeg tror for mig, altså, og i øvrigt de andre, jeg har haft holdet her sammen med og lavet forestillingen med, der har det helt, det aller vigtigste, det har været at kunne give folk en følelse. På den blå planet, der danser vi lystigt i vores nordiske paradis. Der har vi udviklet skæve sociale normer, mens jorden brænder. Vi passer ikke ordentligt på hinanden og på jorden. Tavlen må vaskes ren. Vi må genskabe den vilde natur. Vi må genskabe biodiversiteten både i naturen og blandt mennesker. Lige tilbage sidde med Fyns rephold, med rensdyr, ulve og muskelsokser går på gulvet med forestillingen Rewild. Fantastisk at mærke, at de fik lov at se hinandens opvisninger, sad på forreste række og virkelig var blæst bagover af hinanden og hæppede på hinanden. Og at det var ikke deres og vores, men at det var vores fælles. Og det bare har været med til at vise alle andre, der bor her, at det er fedt at gå til gymnastik. Og at man skal prøve det af og opleve det selv med egen krop. Gymnastikken har betydet rigtig meget for mig, og jeg tror lige meget, hvilken sport man dyrker, så tror jeg, at det betyder meget for en, fordi man danner nogle fællesskaber. For det første så har jeg stort set hele min omgangskreds gennem gymnastik, fordi det er jo også bare, ja, nu rejser vi for eksempel, men bare det der med at gå sammen hver uge og træne sammen, svede sammen. Og gymnastikken, der er det, at jeg har dannet mine fællesskaber igennem, fordi det er det, jeg har lagt al min fritid, både som træner og som gymnast. Og det har givet mig nogle kæmpe store oplevelser. Så jeg er sindssygt taknemmelig for det, jeg har fået igennem gymnastikken. Og jeg tror også, det er derfor, at jeg synes, det er fedt at rejse og kunne give det videre. Når man giver noget, når man laver noget hårdt arbejde, så får man også noget godt tilbage. Og jeg tror, at det er det, folk skal ind og mærke. Det, der kommer tilbage på den anden side, er bare rigtig meget værd. Til at Grønland bliver verdens mest fysisk aktive land i 2030. Der er ingen tvivl om, at på dagen, når man besøger eleverne med et gymnastikhold, med et verdenshold, med et rephold, så giver det en oplevelse til børnene. Men hvad er den, kan man sige, den langsigtede effekt? Har det nogen værdi? Og det har jeg tænkt meget over i forbindelse med, at vi har lavet den her tur til Grønland, fordi hvis der er noget, der ligger mig på sinde, så er det faktisk, at det her det skulle være mere end bare en fed oplevelse for gymnasterne. Det skulle også rigtig gerne være fedt for
børnene i Grønland og for gymnastikforeningen her i Nuuk, at der ligesom kom noget ud af det, og noget, de kunne bruge på den lange bane. Jeg tror, vi har overgået vores egne forventninger og forhåbninger til, hvor stor en succes det var. Det var en kæmpe succes, og vi havde 800 publikum til at sidde, og nogle fantastiske tilbagemeldinger, vi har fået. Især også selvfølgelig fra folk, der ikke har noget med gymnastik at gøre, at de virkelig har kunne mærke det. De har kunne mærke hårene rejse sig og følelserne i deres krop. Ja, våde øjne. Det er det, der gør det. Det er det, der gør det hele værd. Forstår det. Altså, jeg troede ikke virkelig, altså det der med, at gymnastikken er ikke noget specialforbund, der er alle de andre, og der er så meget opmærksomhed på alle de andre sportsgrene, og bare det der med, at du bliver nomineret, det er sådan et eller andet med, at nu tager de altså gymnastikken sådan seriøst som en idrætsgren her. Lige værd med de andre. Ja, det er jo altså, det. Ja. Altså, kæmpe to andre, der er nomineret, altså, fortjener det jo så. Ja, ja. Ej, men det er virkelig vildt. Det er virkelig vildt. Det er virkelig kæmpe. Det er fordi, jeg gør, at jeg ser det.